Det er Christina. Vi skal blive klogere på en af de 4 fundamentale naturkræfter, som er gravitationskraften. Så hvad er gravitationskraften? Gravitationskraften det er en såkaldt fjernkraft, som virker mellem alle legemer, som har en masse. Og at det er en fjernkraft, det betyder egentlig bare, at de her legemer de ikke behøver at være i berøring med hinanden, for at kraften den virker. Matematisk kan vi opskrive gravitationskraften som følgende. Vi har kraften, som vil blive med en gravitationskonstant, ganget med et stort legemes masse, ganget med et lille legemes masse, over kvadratet på radius imellem deres to massecentre. Det som den her formel den udtrykker, det er, at kraften mellem de to legemer, den er proportional med de to masser. Hvis man har større masser, så bliver gravitationskraften større. Og så ser vi også, at fordi at kvadratet på radius er omvendt proportionalt med kraften, så vil kraften gå mod 0, når det er, at radius den går mod uendelig. Det viser sig, at man kan illustrere gravitationskraften med et gravitationsfelt. Det følger af, at alle legemer, som har en masse, de vil give anledning til, at der opstår et gravitationsfelt, eller som vi kan tegne som et vektorfelt. Grunden til, at det giver mening at snakke omkring gravitationsfelterne på den her måde, det er, at hvis man tager en lille punktmasse og placerer tæt på, som vi kalder P, placerer den tæt på den store, så vil den blive tiltrukket af den store. Den vil indgå i dens gravitationsfelt. Og jo tættere man kommer på den her store masse, desto større vil kraften af feltet være. Og jo længere væk man kommer, vil den jo selvfølgelig mindre. Men derudover så kan vi også se, at der er en retning, at tyngdekraften har en retning, så derfor så vil gravitationsfeltets vektorer pege ind mod centrum. Gravitationsfeltet, eller gravitationen, tyngdefeltet, det er defineret som den kraft, som den lille masse den påvirkes af, divideret med massen af et lille objekt. Det kan man også skrive sådan her. Lille g hvor at retningen det naturligvis går ind sådan der. Og hvad det betyder, det er egentlig, at tyngdefeltet det ikke er påvirket af, altså det er uafhængigt af den lille masse, fordi det går ud med hinanden. På jorden, der kan vi for eksempel snakke om, at der er en konstant størrelse på, at styrken af gravitationsfeltet er konstant, i det at der på jordoverfladen er et homogent tyngdefelt, i det at retningen af feltlinjerne er parallelle med hinanden, men også fordi at hvert objekt på jorden, det ikke er så langt fra, altså det har den samme afstand cirka til jordens centrum. Det vil sige, at man kan beskrive størrelsen af tyngdefeltet som gravitationskonstanten gange med massen af jorden gange med et lille legeme over det lille legeme, så de går ud med hinanden, og så gange med radius fra jordoverfladen ind til centrum. Og så får man et tal, som vil være omtrent 9,80 meter per sekund i anden, som er tyngdeaccelerationen. Det er den acceleration, som alle legemer i vakuum falder med ned mod jordens centrum. Og det kendes så som Galileis første faldlov, i det at det, som siger, at alle legemer de falder med samme acceleration. Super. Nu som vi forstår lidt mere omkring, hvad gravitationskraften er for en størrelse, så kan vi beskrive
nogle fænomener lidt mere matematisk. Vi ved fx, at himmellegemerne de kredser omkring hinanden. Fordi hvis vi tager udgangspunkt i f.eks. månens kredsning omkring, når den kredser omkring jorden, så vil den indgå i jordens gravitationsfelt, og den vil jo derfor virke gravitationskraften mellem de to legemer, hvilket følger Newtons tredje lov også. Og derudover så ved vi også, at månen den kredser omkring jorden i sådan nogle konstante tidsintervaller, og at bevægelsen er en tilnærmelsesvis en cirkelbevægelse. Og den har derfor det er derfor en jævn cirkelbevægelse, og den har en centripetalkraft, som går ind mod jorden. Og fordi at tyngdekraften eller gravitationskraften er den eneste kraft, der virker, så kan vi sætte gravitationskraften lig centripetalkraften. Og centripetalkraften er givet ved massen gange med hastigheden i anden over radius. Så det kan vi så sætte lige med det her. Så kan vi altså lave et udtryk for hastigheden, som månen har omkring jorden. Hvor vi får, at det er g gange med den store masse over radius. Så vil jeg snakke omkring den mekaniske energi i et gravitationsfelt. Generelt så hedder den mekaniske energi jo den kinetiske energi plus, eller det er summen af den kinetiske energi og den potentielle energi, hvor den potentielle energi på jorden, den er givet ved massen gange med tyngdeacceleration gange med højden, fordi at tyngdeaccelerationen den er konstant. Men det er snart, at du har en situation, hvor at du har et eller andet, som for eksempel cirkulerer omkring kreds omkring jorden, og du så flytter det længere væk, så er tyngdefeltet blevet mindre, størrelsen af tyngdefeltet, styrken af tyngdefeltet blevet mindre, og det vil sige, at tyngdeaccelerationen den er jo ikke konstant længere. Så man skal lave et nyt udtryk for den potentielle energi. Og det viser sig, at den mekaniske energi, altså summen af den potentielle energi og den kinetiske energi, generelt i et gravitationsfelt er givet ved E mekanisk lige med stadig udtrykket for den kinetiske energi, som er en halv gange med massen gange med hastigheden i anden, og så minus gravitationskonstanten gange med store m, lille m over radius. Det kan vi vise her. Så det der sker, når vi tager en kasse eller et objekt og flytter det længere op, en satellit for eksempel, det er, at vi påvirker det med en kraft. Det vil sige, at vi udfører et arbejde på genstanden. Og det her arbejde, det vil svare til ændringen i den potentielle energi. Og den her ændring i den potentielle energi, den kan vi beregne i det svarer til at tage integralet af den kraft, som vi påvirker den med, ganget med ændringen i den radius, som der vi flytter den med. Så fra R0 til R. Men fordi at vi ikke kan trække tyngdeaccelerationen ud som en konstant led, hvilket er måden man udleder den her formel, så bliver vi nødt til at skrive som følgende: g gange med så bliver vi nødt til kun at kunne trække de konstante værdier ud, som er dem her. Hvis vi integrerer det her udtryk, så får vi et udtryk for ændringen i potentiel energi i et gravitationsfelt. Men først så skal vi lige have vurderet, hvad det er for nogle
hvad det er, vores nulpunkt er, når vi beregner ændringen i potentiel energi. Og vi vælger at definere det som om, at det er uendeligt. Og så får vi altså, når vi integrerer det, at udtrykket bliver minus g plus 0. Okay, så her kan vi se den potentielle energi, det der udtryk, som vi har heroppe også. Men hvad vi også kan se, det er, at vælger vi at sætte afstanden til jordens centrum lige uendelig, så bliver den potentielle energi 0, hvorimod den er negativ, hvis den er mindre end uendelig. En måde at tolke det på, det er, at så længe legemet er under indflydelse af tyngdekraften, så udføres der et arbejde på den, som holder den i som får den til at cirkulere. Vælger vi nu at flytte os uendelig langt væk fra centrum, så påvirkes den ikke længere af en kraft, også selvom det i princippet er umuligt.